Han er en god lærer. Mega god lærer. Han er simpelthen en af de bedste lærere, jeg nogensinde har haft. Det er godt. Ja, det vil jeg også sige. Cut! Spændende. Det har været godt. Det har været rigtig, rigtig skønt. Så skal jeg bare sige det. Ja, han er god til at gentage sig selv. Den skal vi have med. Ja, super. Han er også super god. Det har været meget godt. Altså, ja, han er god til at gentage sig selv. Folk skal glæde sig til at have ham. Heldig. Ja, heldig. Helt fantastisk. Det har været hårdt. Anstrengende. Altså hun sang på den gode måde. Fordi man skulle tage sig sammen til at lave noget. Det var rigtig fedt. At have en unge lærer, som kan snakke håndbold. Hun har styr på sine ting. Hun er en dygtig lærer. Lidt hårdt nogle gange, men man lærer sgu en del. Hun er god nok. Jeg synes også, der er stor forskel på Torben og Charlotte. De lærer os rigtig meget med forskellige måder. Det er rigtig godt. Det er så Hun er rigtig dygtig. Udadvendt. Snak sal. Flink. Overskæg. Overskæg. Og mustache. Fræk aftale. Fræk aftale overskæg. Det var 3. Komisk. På en god måde. Og han tager overskæg. Og han så overskæg. Lyder det klamt at sige kort lunde. Temperament. Fuld. Og råbligt. Hun mener jo, at hun vil jo gerne hjælpe os. Hun vil også kunne det bedste. Ja. En sød dame. Kvinde. Ja, men jeg synes simpelthen, de lærer, de er simpelthen de bedste. Ja. Vi har lidt flere ord end 3. Altså. Vi har lidt mere at tage over. Men... Lært. Hvad har vi lært? Impressionisme. Der Torben. Der. Jo. Nej, det kan jeg ikke huske. Det har faktisk ikke været så meget fagligt, men meget om livet. Og man skal tro på sig selv. Ej, vi har nu også lært noget. Ja. Alle de oversættelser, vi har lært i historie og dansk. Ja. Det må være de oversættelser, som vi har fået banket ind i hovedet. Det var fordi han lærte det på sådan en god måde, Ja. at man slet ikke lægger mærke til dem. Ja, man lærer det. Jeg tror, vi har rimelig tærvet det der med romantikken. Ja, 1800 til 1870. Ja, det der med romantikken, det har vi ja. Det tror jeg, vi har lært godt og grundigt. Med Simon Freud. Den anale fase. Tegnsætning. Noget med trekanter. A2 plus B2 lige med C2. Pythagoras! At bruge en, hvad fuck er det, når det hedder vinkelmåler? Hold da. Næste årgang han får, du skal ikke sende dem ud i grupper, men vi laver ikke en skid derude. Lav nogle flere frække aftaler. Eller hvad man gentager så meget. Nej, det er fint. Det er jo fedt. Kotskægel. Hun er så dygtig i forvejen til det. Giv de næste børn lidt frihed. Lidt længere snor. Få et overskæg. Nej, det er nok også en dårlig idé. Ja. Du må have et godt liv. Håber vi snart ses igen. Vi kommer til at savne. Ja, helt vildt. Og tak fordi I reddede os Sverige. Og tak for en god Sverige-tur. Så håber vi, at I får en rigtig god klasse næste år. Ja. Vi krydser fingre. Keep going strong. Nu får min lillebror, det skal nok Ja, god fornøjelse. God fornøjelse med de små. Farvel. Held og lykke. I har været fantastiske lærer. I har været rigtig gode.